for sent igen. Det her er tredje gang i den her uge. Hvad skal der til, for at du kan møde op? Hvor er du nu? Du må komme igen. Yeah, jeg synes jeg er sej, når jeg kommer for sent. Måske bare mig, eller er jeg helt tilfældig. Men jeg ved, jeg gør det ikke med vilje. Jeg har bare det svært med at komme op. Måske skal jeg have et nyt vækkeur, eller tage en middagslur. Ja, jeg pjerker lidt, men det er jo også mit liv. Jeg kunne komme op tidligere, men det er jeg alt for doven til. Når jeg ikke når mit hus, tager det hele 30 minutter fra mit hus. Når jeg kommer i skole, er der ingen tom stol. Kun min. Hvor nu er klokken blevet 10 igen. Du kan komme til tid. Det er skoletid. Det er bedst, når vi alle er her. Det går jo ud over dit karakter. Ja, det er bare bedst, når vi alle er her. Så får vi gode karakterer. Yeah! Vi får det!